Jeg vil vise, hvordan man kan tegne en trekant i GeoGebra. Når GeoGebra bliver startet, så ser det ud ligesom det her. Og der er tegnet et koordinatsystem, og det har jeg jo ikke brug for, når jeg skal tegne trekanter. Så jeg højreklikker og klikker akserne væk. Det samme kunne man gøre heroppe i menuen Vis. Jeg starter med at afsætte tre punkter, som skal være vinkelspidserne i trekanten. Så går jeg op i menuen her. Der er en menu til punkter. Der er forskellige vis at lave punkter på. Jeg har brug for den del, der hedder nyt punkt. Så klikker jeg bare for at afsætte nogle punkter. Sådan. A, B og C. De bliver automatisk navngivet med store bogstaver. Startende med A, B og C osv. Så har jeg brug for at få tegnet sidestykkerne i trekanten. Og der går jeg hen i menuen ved siden af punktmenuen. Det er nemlig den, hvor man tegner linjer, linjestykker og halvlinjer og den slags. Og jeg har brug for et linjestykke mellem to punkter. Så skal jeg klikke på endepunkterne. A, B, B, C og C og A. Sådan. Så har jeg fået lavet en trekant. Hvis jeg nu klikker igen her, så kan jeg se, at jeg hænger stadigvæk fast i det her linjeværktøj. Så jeg er nødt til lige at gå op og dyppe i pilemarkøren her. Det er, ja, markøren er det faktisk. Så kommer jeg ud af tilstanden med at tegne linjer. Så kan jeg lige markere det punkt, der blev lavet for meget her, og trykke på delete eller backspace. Sådan. Og så kan jeg så lige demonstrere, at trekanten faktisk er dynamisk. Jeg kan trække i den. Skubbe til den. Jeg kan også flytte navnene lidt rundt. Sådan. Så kan jeg for eksempel vælge at lave linjestykkerne lidt tykkere. Hvis jeg højreklikker på et af linjestykkerne og går ned i egenskaber, så kan jeg se, at der er nogle faner her. Dels så kan jeg se her, at det her linjestykke har faktisk et navn. Det hedder B. Det er måske ikke det mest oplagte, det burde jo hedde A, men pyt nu med det. Jeg kan også se, at jeg kan ændre på farven. Det kan være, at jeg ville have, at den skulle være blå. Stil. Jeg kan gøre linjen lidt tykkere. Jeg kan også vælge at lave den punkteret, hvis det var det, jeg ønskede. Og jeg tror, jeg er tilfreds med det her. Så kan jeg vælge lige at gøre det samme ved de andre linjestykker. Altså gøre dem lidt tykkere og give dem en anden farve. Og jeg tror, det er vist ikke helt tyk nok. Sådan. Og jeg kan se, at jeg kan faktisk finde det sidste linjestykke, hvis jeg klikker her. Så kan jeg se, det er det, der hedder C herovre i algebra-vinduet. Giver det lige en tykkelse på 4, ligesom de andre. Og en farve. Sådan. Jeg kunne også for eksempel ønske mig, at fonten blev lidt større. De her bogstaver er ikke så frygtelig store. Der kan jeg så gå op i indstillinger-menuen her. Og finde et eller andet sted, der står fondstørrelse. Den er 12 punkt fra start. Kan jeg jo sætte den op til 16 punkter. Sådan. Se, det er alle fonte, der bliver gjort større. Også dem i værktøjsmenuerne herover og i algebra-vinduet. Ja, så det var lidt om, hvordan man kan tegne en trekant og ændre vinkel eller ændre sidetykkelsen. Og jeg kan lige demonstrere, at man også kan ændre navnet på punkterne. Hvis nu jeg gerne vil have, at trekanten skal hedde ABZ i stedet for ABC, så kan jeg højreklikke i punktet C og vælge omdøb, og så skrive Z i stedet for. Sådan, så har jeg omdøbt den. Så vil jeg fortsætte i nogle efterfølgende videoer med at vise, hvordan man kan skrive benævnelser på sin figur.